ved du? Jo, jeg løber run. Yes. Hvordan med træning er gået? Altså, nu har jeg jo haft et år og gået i, hvad man kan sige, intensiv træningscamp siden sidste år. Eller, der kom lige nogle andre ting i vejen, men altså, jeg har lige startet den forfra og tænker, det kan jeg godt lige nå. Det er på mandag. Kan vi klippe? Det er faktisk ikke noget problem. Jamen, det er bare fordi, jeg har carbloadet i et års tid. 10 km København. Yes. Jeg siger ikke, at jeg som sådan tager podieplads. Altså, det er jo ikke en garanti. Så er der de der hurtige gutter der, hvad hedder de? Jakob Gliese, ikke? Og Kip Keter. Ham der Bolt. Gamle dage. Kipchoge. Jeg siger ikke, at jeg er hurtigere end dem. Men watch out, new guy in town, ikke? Jamen, man må altså gerne gå lidt en gang imellem. Hvem er Fred? Er han så hurtig mere? Jo. Altså, nyt job og sådan noget. Tillykke med det, ikke? Jeg tror sgu, han er ved at være for gammel til egentlig at kunne noget mere. Var der noget med, at han var frømand, eller ja? Og så er jeg lige ny hejsko på pulsen, mand. Jo, men strategien sidder lige i skabet, op foran. Ikke? Så er det bare gas. Højre fod, venstre fod. Så... Jamen, det er også pisse varmt, jo. Men det er vigtigt at varme op. Altså, jeg løber jo den længste 10 km. Det er altså noget, der lige kan trække lidt tænder ud for de fleste, så... Giv mig da en gel. Jeg har sådan nogle moves, som jeg har lært fra de store, ikke? Og det er meget godt. Får vi egentlig en banan, når vi kommer i mål? Nej, men jeg er jo ikke... jeg siger ikke, jeg er ekspert som sådan. Det kan du sgu da bare selv prøve. Det er pisse hårdt, altså. Løbetræner kunne man nok heller ikke sige nej, men... Det var 5 og 50 meter. Det var så lidt. Jeg stiller altid op til lige at dele lidt af de der guldkorn der. Jeg skulle nødt til at smutte nu, fordi du forstyrrer lige midt i træningen, ikke? Så jeg skal lige nu at blive klar, ikke? Det kan sgu da ikke vises på Instagram, det her, altså. Royalt farvel, og så ses vi der bare mandag, hvis du kan følge med. 100 meter? Ja, men det var hurtigt. Hurtigt 100 meter, ikke?